Skal jeg lige sætte krøllerne ordentligt her. Se om vi er igennem. Det tror jeg, vi er. Jeg skal det være med at sidde og tykke mig. Hey dude, hvad laver du herinde? Ups. Kom du med her? Er solen ved at stå op, eller ved at gå ned? Den er ved at gå ned. Kom. Ja. Kan du lige komme herned? Hvad farve halsbånd har den her? Den har også rød. Den er her. Yes. Ja, og så bare lige sæt dig. Sæt dig, sæt dig. Tak. Og ned med dig. Og ned med dig. Nå, så kom med her. Kom med her. Den her vej. Nej, den her vej. Dumme hund. Ja, fint. Der er sådan et. Kan jeg overhovedet have noget overhovedet lyd på? Jeg har lidt lyd på. Godt så. Få lidt lov til at komme her og stå. Godt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal finde på i dag. Jeg kunne gå ned og fiske lidt. Det er, hvad jeg plejer at gøre, når jeg ikke ved, hvad jeg skal lave. Måske skulle jeg også lige over og kigge på det nye... Library. Og der står stadigvæk to fisk derude. Eller to fisk. To fine skeleton horses. Jeg skal lidt rundt. Wow. Jeg ved, han er flyttet ud, åbenbart. Jeg har kun en rabbit in a hat with the cat. And det kunne være fedt, hvis vi havde flere. Nå, nu skal vi se herovre. Hvad som ligger herinde. Der må være en kylling, den er der. Vil jeg gerne have med op. Gerne det der med op. Og det der skal i hvert fald ikke være hernede. Hvad skal jeg have med over i basen? 3 kunne være meget godt. And the side. The alright. Der. De der. Noget skin. Sticks har jeg ikke brug for her. Kunne også tage noget fence med. Mere fence. Jeg kan ikke have det hele med. Hov, der er der godt nok meget så. Noget clay. Bum. Og der er meget plads her. Jamen, så er det jo faktisk bare det, vi tager med over. Jeg prøver så ikke at have den der med, eller de to der med. Eller den der med. Eller det der med. Eller den der for den sags skyld. Eller de to for den sags skyld. Oak saplings. Og hvad kan jeg så mere tage med af fine fornemme ting? Sådan en dirt. Lad os bare få smidt dirt og sand hernede. Der er ikke nogen grund til, at vi skal have tonsvis af det over i det andet sted. Hvad kunne det så være? Der kunne være brug for det over. Og tage noget nether quartz med. Bøger. Item frames. Pile. Sådan. Det var meget simpelt. Bum bum bum. Så kører bussen hjem til Ringsted. Woo! Det var også noget med, at jeg skulle have repareret min diamond pickaxe. Jeg har sådan set levels til det.
Det må vi lige få gjort her. Vi har diamanter derovre. Så må vi gå derovre og gøre det. Bam, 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 bam. Det første vi skulle, det var lige at lægge saplings og sådan noget her i den her. Først skulle saplings, Mr. Saplings. With Mr. with the saplings. Ironhoe. Ivanhoe her har jeg ikke brug for. Jeg tror, jeg smider den her. Alligevel. Er der mere, der skulle? Ja, nej. Send. Here I come. Ready or not, here I come, and you can't hide. Ready or not. Det der birketræ, det står pænt meget i vejen. Hey ho, let's go. Woohoo. Så lad os gå fjerne her. Item frames kunne være meget cool at have herinde. Nå, jeg skal lave brug sådan en der i hvert fald. Og sådan noget crap jeg har liggende her. Det er godt jeg tager noget, tog noget, hvad hedder det, birchwood med. Hvis vi ikke har haft noget træ til at lave noget som helst med her. Der. Og en diamond pickaxe. With the axes, with the axe, with the axes. Og kan vi lægge dem her herind. Nu er spørgsmålet så, om jeg skal lave nogle bøger. Jeg har jo bøger med her. Det tror jeg faktisk jeg gør. Hvad er smartest? At lave bøger først, eller bare enchant dem med sådan en. Hvis jeg kan få efficiency 1, så gør vi det. Der med, jeg skal selvfølgelig ikke lægge mig fast. Det er det der hele pointen. Jeg skal ikke lægge mig fast. Godt. Det første vi lige kigger på. Kan jeg få efficiency? Power 1. Det skal jeg ikke bruge til noget. Depth Strider. Nej. Så. Smart her er hvad? Efficiency 1, efficiency 2. Efficiency 4. Jeg tror bare, vi snupper en efficiency 4 her. Silk touch. Hvad skal jeg bruge silk touch til? For filan. I silvan. Jo, silk touch kan være meget godt, men jeg kan ikke bruge silk touch, hvis jeg skal lave jeg kan ikke bruge silk touch, hvis jeg skal have dem til at give mig, hvad hedder det, diamanter, har jeg sagt. Skal jeg have til at give mig flint. Så kan vi gå i gang med det igen. Yes. Jeg kan blive sådan en der, og hvilken man er. Sådan to. Jeps. Og Sådan. Skal jeg lige prøve noget her. Det er det der. Nej, hvor det fint værelse du har, Hektor. Olé. Haha, hvor er det sjovt. Mummy by Snollon. Oh yeah, hvad gud om du så lavede det der. Vores library. Lovely library. Nobody knew. Hov, jeg skal ikke ned her. Jeg skal op her. Og jeg har ikke sket en pin hen, siden jeg var her sidst. Sådan går det jo. Sådan. Kan det gå, når man er blå? Kan vi gøre, når vi går ned. Lad os få lavet en bog. Hvad kan vi få? Kan vi få noget efficiency? Feather form 1. Efficiency 2. Jeg har sådan lidt efficiency 2. Det lyder faktisk meget godt. Hvad kan vi så få? Unbreaking 1. Den er så også meget god. Nå, men lad os prøve at se, hvad vi kan få af efficiency 4 og fortune 3.
Wow. Der er ikke noget, der hedder Fortune 4, vel? Og hvis der er, så er det ret vildt. Lad os bare få smidt den der derop. Åh, oh, så skulle lige have de der med. Det var sådan set de, der skulle, dem, der skulle derovre. Bum. Så er det min saks med ned her. Kan man få efficiency? No, fortune og fortune her. Koster 12 at få den repareret. Men der er ikke nogen grund til at reparere den. Man har fået en Fortune 3 med efficiency 4 H. Oh. Så det er jo fint. Hvis der er nogen, der kan bruge the magical things of this one, then they are most welcome to kan vide, om jeg egentlig kan få lov til at lægge nej, ikke efficiency. Unbreaking på den her. Det koster 2. Jeg ved godt, den har mending, men jeg synes ikke, det der mending, det er... det hjælper ikke helt godt nok. Nu kunne jeg jo bare gå op og enchante mange flere bøger. Måske kunne jeg godt lige finde på at gøre det. Da-da-da-da-da-da. Er en klovn, mand. Enchantment the city. Power 2? Not bad. Feather falling. Not bad. Either sharpness one, feather falling, sharpness one. Sweeping edge 2. Jeg aner ikke, hvad sweeping edge er. Det skal jeg altså lige finde ud af. Hæng lige på sweeping edge. Hov, står der speedling? Nej, sweeping. Sweeping edge. Enchanting sweeping edge. Increase the damage that will be dealt to mobs for each hit from a sweep attack. Sweep attack, det er vist, er det ikke når du bare slår, der får man også damage. Hvad fanden er sweep attack? Det skal jeg lige finde. Sweep attack. Mine crafty. Let's see. New defensive sweep attack. If the attack recharge meter is full and the player is standing, the sword will perform a sweep attack, which can hit nearby swords. No, okay. Der er nu står sikkert noget om sweep attacks her. Sweep attack. If the attack recharge meter is full and the player is standing or moving, player standing or moving no faster than walking speed, the sword will perform a sweep attack which can hit nearby enemies. Enemies near the hit enemy will be knocked back and damaged by half a heart from the slashing attack. The sweeping edge enchantment will increase the damage dealt to 1.5 for level 1. Boom, boom, boom. Okay. Så det vil sige, at det er noget, jeg skal have på min knockback. The amount of knockback is 80%
that of the knockback due to knockback 1 and does not benefit from the enchantment. All enemies within one block horizontal and blah blah blah. This is any part of attack mob within the player will be knocked back. No? Cool. Det vil sige, det skal jeg altså have sat på mit skal jeg altså sat på mit svær, kan jeg så forstå på det. Oh. Da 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 da. Lock of the sea. Hvad vil jeg gerne have? Sharpness 2. Aqua Affinity, ja, ja. Cool. Power 1. Bane of Arthropods of... Level requirements. Nå, okay. Cool. Sådan kan det jo gå. Da-da-da-da-da-da. Sådan kan det gå, når man er blå. Så sådan det var engang. Vi kommer lige tilbage efter dem her lige om to sek. Først så vil jeg lige... Hvad afleverer noget hernede? Byggematerialer. Det må vel karakteriseres som byggematerialer, det her. Det der dør også den. Og ting fra mobs. Og den der skal også herovre. Jeg ved ikke lige hvad, jeg ved ikke lige hvor, under hvilke pseudonym arrows de arbejder under, men så lad os gå tilbage og kan bare smule min egen smid med mine cash, hvis der. Er der egentlig ikke lidt mørkt inde i jødehusrummet? Jeg tror faktisk godt, der kan spawne mobs derhen. Det er måske ikke helt positivt. Hov, jeg skal lige tilbage på betjeningspanelet her, så vi kan se, når I skriver. Der er ikke så mange, der lige har skrevet så meget i dag, men... Ups. Sådan kan det gå. Når man er blå. Der var en gang. Var der noget, der hed Smølfehits? Hold op. Mange år siden. Der var der sådan en sang, som sagde noget i den retning der, men jeg lige sagde. Sådan kan det gå, når man er blå. Meget poetisk. Eller noget. Oh, var det noget med, at jeg havde den der... Sharpness Sweeping Edge 2. Bum. Undskyld. Jeg tror jeg laver et lille afsnit ud af det her. Den her video her. Det går lige at sove. Bare lige have min skal bare lige over og have min den der et eller andet herover. Ho. Jeg skal have fat i min fiskestang. Der var en Lock of the Sea, jo, ikke? Lock of the Sea, et. Jeg tror nok, den jeg har her, den har lør. Det har jeg ikke brugt så meget. Nej. Nej, den har også Lock of the Sea. Nå.
Curse of Vanishing. Jeg kan ikke huske, hvad det gav. Men det betyder, at vi lige skal lave en fishing rod mere. Vi tager bare fra stedet herovre. Skal vi lave en fishing rod? And give it some enjoyment. Might will. Sådan kan det gå, når man er blå. Nu tager vi lige alt det, som er fyldt helt op her. Den skal vist derind. Der skal det der wood også. Så er der noget andesite her. Det kan få lov at ligge der. Jeg har stadig grund med forskellige ting her. Hvad var det, jeg skulle hernede? Jo, jeg skulle hente nogle sticks. Og noget. Noget string. String har vi her. Jeg skal nemlig have lavet mig en fiskestang. Først laver man noget sticks, og så laver man lige a fishing rod. Prøv at se. Måske kan jeg få lov at enchante den, faktisk. Der er meget løbetid her. I en løbetid. Ligger faktisk noget dernede til mig. Lad os se. Kom nu. Lø 2. Lø 2. Jeg skal op på 30. No! Hvordan kommer jeg op på 30? Spørgsmål om det bliver... Nå, lad os få lagt det der på her. Sweeping Edge. Koster 4. Sådan. Niceness. Men nu går jeg lige op med de her bøger. Tidspunkt. Unbreaking og efficiency. Det skal også have noget. Have noget, hvad hedder det? Det skal også enchantes på et eller andet tidspunkt. Så når jeg tænker mig om, så har jeg ikke lavet alle de her craft alle de her bøger nu. Men jeg tænker mig sjældent om, så... Dot gamut! Prøv lige at hoppe over til den her generator herovre. Op med dig. På et tidspunkt skal vi så nok også have repareret de her ting, ødelagte ting rundt omkring. Det kunne da være en meget god idé. Ikke så meget chow i.
Der var det lidt. Et par levels. 3 eller sådan noget. Det er da værd at tage med. Og så havde han lidt til mig også. Cool, cool. Så lad os gå og fiske lidt. Lad os se, om der ikke kan være lidt helsebrønd. Det giver også levels. Som sidste gang jeg... Sidst hvor jeg fiskede, der var jeg ikke specielt imponeret over resultatet. Jeg stod og lukkede ved at sige, og mindingen. Nice. Væk med dig. Og... Fordi at, jeg synes fiskene havnede... flot. Jeg synes fiskene havnede alle andre steder end der hvor jeg stod. Så jeg ved ikke om de har repareret det siden dengang. Så er der altså ellers lige diamanter til far her. Som så kunne have risikeret at ryge ned i det her. Der var faktisk noget jern. Det må jeg tage lige om lidt. For først skal vi lige have slået det her dejlige stykke diamant fri. Jeg sikrer mig, at der ikke kommer et eller andet dumt lave og lige æder mine diamanter. Ja. Og det er en med Fortune 2. That's pretty impressive, yes. Pretty impressive, yes. Kan også lige snuppe dem her. Det giver os noget levels. Så. Der kunne spawn en creeper, men det kunne der altså. Nå, men det som vi lige skal se her, det er, at jeg har fået en diamant, som vi kan se der. Men ikke nok med, der er diamanter. Der er diamanter, lapis, redstone og guld. Diamanter, redstone, lapis og guld. Alt i et. Så. Pretty nice, pretty nice. Jeg vil hellere have lapis med tilbage, end jeg vil have... Nu er det andet der. Oh. Prøv at se på den gang her, fordi vi havde... Og vi går tilbage efter det her. Jeg har 9. Så ud af 3, der har jeg så fået 4. Det er okay. Men vi er ikke helt op på 19 levels endnu til den fiskestang, men det kommer vi lige om lidt. Håber jeg. Hov, der er mere der. Godt så. Jeg vender tilbage. Prøv lige at se, hvor jeg er havnet henne. Kom bare lige gående her. Måske kan folk ikke vide, hvor det er, men der stod sådan en pillar her. Og herhenne, et eller andet sted, er jeg død rigtig mange gange. Der. Kom op der. Her. Ups. Wow. Der er det vist ned. Nogen, der kan huske, døde ekstremt mange gange her. Men her er lige pludselig havnet.
Så de der tværgående, der har været sådan nogle tværgående ting, det kan måske have været fra. Fordi hvis jeg går op her, lad os prøve at se her. Op her. Det er. Vejen op til. Kig her. Bear with me, bear with me. Hvor tror jeg, vi havner henne? Hvor tror jeg, vi havner henne? Skynd jer at komme med budene. Skynd jer, skynd jer, skynd jer. Jeg har ikke ret mange, jeg har ikke ret lang tid tilbage. Olé! Kan folk se, hvor det er? Så bliver han havnet herovre. På Beginner's Island. Lige der. Det er alligevel et stykke hjem frem, må man sige. Minen, der ligger derovre. Så kan være, at vi laver en minegang. Nu har vi da i hvert fald etableret vejen hele vejen herover. Ja. Ja. Så fik jeg de 30 levels ned i minerne. Fishing rod med løve 2 og Unbreaking 3 sammen med Lock of the Sea 2 og Mending. OMG. Lad os gå ned lige og få sat det sammen. Hernede. Duk, duk, duk. Bum. Lock of the Sea og Mending. Det koster 16. Hvad koster det her så? 12. Så får jeg Lure 2, Unbreaking 3, Lock of the Sea 2, Mending. What up? What up? Woo! Det skal vi lige overprøve. Se hvor hurtigt det kører. Jeg skulle lige prøve den en enkelt gang, så fik jeg den her Flame og Unbreaking bog. Flame. Er der noget, der hedder Flame 2? Hvis der er noget, der hedder Flame 2, så kan jeg nemlig få, hvis jeg kombinerer de her to buer, så kan jeg nemlig få en med Unbreaking 4, eller hvad? Wow. Nå, lad os prøve at se, hvor hurtigt det klarer, den klarer det her. Det næste gang, så skal vi, så tror jeg måske, jeg skal over handle, eller vi skal lave noget fyrværkeri, eller et eller andet spændende. Næste afsnit. Lad os se, hvornår det bliver. Dyb, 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 dyb. Oh, det gik stærkt. Som altid, så skal jeg slås bare for at få lov at beholde min fangst. Det går stærkt, det her. Står i mine vaders her. Hvad fik jeg der? Ja, det kan være en salmon. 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 You find me at the bottom of the sea. Sidste gang. Jeg kan ikke lige overraske sig en creeper eller et eller andet. Men det virker den der i hvert fald. Fik jeg det? Leather boots. Skal give dem leather boots, skal jeg. Nå, men det var altså alt for i dag. For det her afsnit. Tak fordi I kiggede med. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Og subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag. Hej. Sej, prøv at gøre det til 10.000. Olé! Olé! Da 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 da. Det bliver rigtig skidt, hvis der så går ild i dit hus lige lidt.